Velfærdsstatens udvikling. Vi har valgt de 5 nedslag. Følgende nedslag: den 2. verdenskrig, vedtagelsen af folkepensionen 1956, det socialdemokratiske projekt, velfærdsstatens krise, politisk nyorientering i 1990'erne. Den første, den 2. verdenskrig, har været et tydeligt vendepunkt i velfærdsstatens udvikling fra 1939 til 1945, hvor Socialdemokraterne de var en central aktør i formuleringen af et velfærdsprojekt, som både omfattede det her med sådan sociale tryghedsordninger og offentlig service, samt en økonomisk politik, som byggede på det her med sådan fuld beskæftigelse og vækst. Det her projekt det var motiveret i ønsket om at undgå en tilbagevenden til den politiske og økonomiske og sociale uro, som netop havde plaget samfundet i høj grad i de europæiske samfund i mellemkrigstiden. Og derudover så forekom der også en stor uenighed mellem de politiske fløje vedrørende den her definition af statens rolle, hvor socialpolitikerne de var meget snakke om det her med statens ansvar for den enkelte borgers velfærd, og satte det i sådan høj fokus, hvorpå sådan alle borgere i samfundet de skulle løftes op til et alment acceptabelt niveau. At det her efter krigen, det gjorde så, at den her tankegang blev meget større, hvor man netop ville reparere det her forhenværende sociale ulykker. I 1950'erne og i 1960'erne, der kom Socialdemokraterne med, de havde nogle velfærdsdiskussioner, som blandt andet indbar det her med ydelser til alle borgere i samfundet uden vurdering af trang og værdighed, hvilket man også kalder for universelle ydelser. Den 2. verdenskrig var vigtig i forhold til det, at vi har fået sådan et bedre velfærd, og der er kommet mere lighed i samfundet. Ja, og den næste er vedtagelsen af folkepensionen i 1956, og gennembruddet for og det var ligesom gennembruddet for det velfærdsstatlige program, og med folkepensionsloven, som trådte i kraft i 57, fik alle borgere over 67 år ret til et mindstebeløb uafhængigt af økonomiske forhold. Og bag loven om folkepensionen, der stod en socialdemokratisk regering, støttet af de radikale og også de borgerlige partier, Venstre og Konservative. Og vedtagelsen af folkepensionen, den er rigtig vigtig, eftersom der er tale om en socialpolitisk revolution, hvor Danmark nu havde fået sin første universelle velfærdsydelse, så alle havde ret til den samme ydelse, uanset social status. Yes. Og det socialdemokratiske projekt i 1960'erne, det var ligesom sådan, at 1960'ernes økonomiske højkonjunktur, den gjorde i den grad opbygningen af velfærdsstaten mulig, fordi at kritikken på det her tidspunkt blev reduceret markant, og på det tidspunkt fik befolkningen derfor bedre boliger, bil, fjernsyn og andre forbrugsgoder. Folkepensionsbeløbet og dagpengebeløbene, de blev også markant forhøjet, da man var den forståelse, at sådan, økonomisk vækst automatisk ville føre til mere velfærd og større lighed i samfundet. Derfor betød det større offentlige sociale udgifter. Og yderligere blev der i 61 vedtaget en lov om offentlig forsørg, der afskaffede fattighjælpen, og den nye forsørgelseslov, den fastslog det princip, at modtagelsen af sociale ydelser ikke må sådan medføre, at andre borgerlige rettigheder blev tabt. Og i den her periode, der fungerede statens rolle mere omfattende aktiv inden for samfundslivet, og staten den sikrede sådan, altså på den måde, ligesom, at alle muligheder, uanset baggrund og kunde, var, ja, det sikrede de ligesom for befolkningen. Og social og økonomisk lighed blev derfor til fremtrædende idealer. Yes. Og så er der velfærdsstatens krise. 1970'erne er karakteriseret ved en krise i planerne om den socialdemokratiske velfærdsstat. Og den blev i stor stil kritiseret, hvilket primært skyldes 1970'ernes oliekrise og nedgang. Arbejdsløsheden steg, og det samme gjorde socialudgifterne. Og fra den nyliberale side, der blev det opfattet som velfærdsstatens skyld, og de ville derfor nedbringe den offentlige sektor. Fra venstre side af lød kritikken af de socialdemokratiske lighedsmålsætninger
endnu ikke var blevet indfriet. Derfor måtte Anker Jørgensen til sidst overdrage statsministerposten til de borgerlige partier. Dette resulterede i, at Poul Schlüter dannede firkløverregeringen bestående af de konservative, Venstre, Centrumdemokraterne og Kristelig Folkeparti. Og et af de vigtigste slagord for denne borgerlige periode var økonomisk genopretning. Og det her nedslag var vigtigt, fordi krisen omkring velfærdsstatens endte med en firkløverregering, som blev et borgerligt alternativ til den socialdemokratiske regeringsdominans. Så er der den politiske orientering i 1990'erne. Diskussionen siden midten af 1990'erne har drejet sig om, hvorvidt befolkningens velfærd er statens ansvar, eller om individet bør påtage sig et større ansvar for eget liv. Anders Fogh Rasmussen var en vigtig aktør i denne tid, og Venstre markerede sig under ledelse af ham som et socialt-liberalt parti. Hos Socialdemokraterne skete det også ideologiske brydninger sted. For eksempel ved et aktiv arbejdsmarkedspolitik, som indeholdte stramninger af dagpengeydelser, kontrol og aktivering af ledige. Socialpolitik og arbejdsmarkedspolitik blev altså knyttet tæt sammen, og denne aktiveringslinje kaldte man så for Work for Welfare-strategien. Og dette nedslag er vigtigt, fordi denne udvikling har også gjort, at det i dag er sådan sværere at kende forskel på henholdsvis Socialdemokraterne og Venstre.